Det er dejligt. Så har du gjort det godt. Hvis nu vi kører ned og tager den der og kører op, og så holder venstre over ned til det hus dernede. Jeg skulle lige ved at tro, at vi kan køre direkte derover. Hvis vi kører ned der, forbi liften over på den anden side, så er vi nede. Ja, men det kræver, at den lige får lidt gas rundt om liften dernede. Se, ned til liften og så rundt om. Ej, det går sgu for meget opad, tror jeg. Så kan du sidde og slappe lidt af i liften på vej op. Ned til den lift, der går op der.